Tusind tak. Velkommen til Brandenburger Tor i verdens fedeste by, Berlin. Brandenburger Tor er selve pulsen i Berlin og vartegnet for byens historiemæssige store fortællinger. Første og anden verdenskrig, den kolde krig, delingen af Berlin og murens fald. Det hele skete her ved den 26 meter høje byport, som blev opført i sin nyklassicistiske stil i 1788. Berlin, denne historiske, kulturelle, demografiske metropol i hjertet af Tyskland, har alt. Atmosfære, tiltrækningskraft, den gamle og moderne tidsånd, arkitektur, natteliv, festivaler, indkøbsmuligheder, et hav af kulturelle tilbud og masser af natur, ja, livets mangfoldighed, fantasi og charme finder du her i en af verdens grønneste byer. Det er en hovedstad, en turistmagnet, du aldrig bliver færdig med at opleve, og som du altid gerne vil vende tilbage til. Du kan bare ikke få nok. Der er så mange fantastiske seværdigheder. Nu tager vi på en lille rundtur i og omkring Berlin. Thank you.
slutter rundturen ved det imponerende og store jødiske mindesmærke, der er opført i årene 2003-2005, og oven på resterne af Nazi-Tysklands administration og hovedkvarter. Det jødiske mindesmærke her er bygget til minde om de over 6 millioner jøder, der mistede livet under Holocaust i 2. verdenskrig. Området dækker 19.000 kvadratmeter og tæller 2.711 stensøjler i jernbeton i forskellige højder. Den verdenskendte jødiske forfatter og KZ-overlever Primo Levi skrev om Holocaust. Det er sket, og derfor kan det ske igen. Derfor dette mindesmærke, så vi aldrig glemmer og forhåbentlig lærer. Tak Berlin, for at du har det hele og lidt til. Auf Wiedersehen und Tschüss.